Hej YouTube. I dag vil jeg vise jer et single map, som jeg selv har lavet. Helt fra survival. Jeg ved godt, jeg er game mode, det er fordi jeg tuner items. Og det er heller ikke works. Fordi jeg kan bare slå det fra. Sådan her. Jeg har overhovedet ikke brugt det. Her er et sted, jeg kan enchante en ting. Så har vi noget. Ja, det kan jeg så ikke se. Men nogle syge tools. Den kan jeg godt lige få se. En bue, der power 3 og flamme 1. En økse, der er et eller andet. Et skål et eller andet. Et sværd et eller andet. Og en pickaxe et eller andet. Og så min kiste, har jeg ingenting endnu highlight. Og her har jeg nogle ting. Her har jeg min Sugar Kings farm. For ekstremt mange gange. Hver gang jeg høster. Her har jeg min melon farm. Og hvid farm. Og hvid farm, ja. Skal vi huske. Det med. Og de giver eddermame godt mad, hver gang jeg høster den. Lol, så mange dage. Nå. Ja, og så min mine. Hvis jeg ikke var game mode nu, kunne jeg bare hoppe ned uden at dø. Det var bare det, jeg vil vise jer i dag. Vi ses.